Hej børn, velkommen til Tumling Univers. Vi starter med A. A for abe. Så kommer vi til B. B for bi. Næste bogstav er C. C for chinchilla. D. D for dromedar. E. E for elefant. Næste bogstav er F. F for flodhest. Så kommer G. G for ged. H. H for hest. I. I for isbjørn. J. J for jaguar. K. K for kænguru. L. L for løve. M. M for mus. N. N for næsehorn. O. O for odder. Næste bogstav er P. P for pingvin. Q. Q for quetzal. R. R for ræv. S. S for slange. T for tiger. U. U for ulv. Så har vi V. V for vaskebjørn. Y. Y for jakokse. E. E for æsel. Ø. Ø for ørn. Å. Å for ål. Godt klaret. Se flere videoer på Tumling Univers.